så har vi måske lige manglet de sidste sidste kamp over i Horsens. Ikke helt i fuld gear, men det kommer så i anden halvleg. En dygtig spiller. Devon Thomas får... Ja, det bliver en tyndere. Thomas stopper. 3 point. Devon Thomas sidder fri for 3 point. Rammer han. Vi har jo bare et andet budget. Tommer, træer? Ja. Ja. Altså. I havnsområdet, så er der Copenhagen, der er Amager, og der er Wolfpack. Forsvaret, og det skal være aggressivt, og det skal være... godt sat i jer. Pace! Kom ind og få lov at fulde af. Sådan. Thomas, meget tydelig for dig. Er det fint lille... I får selvfølgelig brugt hele tiden. Det er i hvert fald en super god aflevering. Det er et godt låg. Thomas med. Lige præcis. Så tager lang vej. Oj, bliver fuldstændig pakket af Devon Thomas. Tak. Hey, det her, ja, det her lille